Og så vil jeg gerne forklare opgave 2. Og jeg vil igen lige starte med at læse opgaven op. Den hedder redegør for definitionen på en ligning og hvilke regneregler man kan bruge for at løse ligninger. Derefter løse denne ligning. Altså i starten vil jeg sådan sige, at man for at kunne regne en ligning, skal man kunne regne hierarkiet. Hvor det er med, at du skal have parenteser først, og så gange og dividere, og så minus og plus og sådan, ikke? Hvis man vil gøre det på den nemme måde, kan man bare sætte den ind i en spire. Vi skriver solve, eller solve, ja. Og så render den det ud for dig. Hvor du kan se her, at x, det giver 0, eller 1,2. Og det er den nemme måde, men det er jo ikke altid, man lige har mulighed for lige at kunne åbne en spire. Eller sådan. Så jeg vil prøve at vise, hvordan man også kan regne den ud, hvis man selv skulle regne den ud. Og det vil jeg i hvert fald forsøge at vise inde i mit Word her. Ligningen den står op her, der er ikke lige nogen brøkstreg, men den skal man bare kunne tænke sig til. I starten, der vil jeg sige, at jeg synes, det er lidt svært, når man skal til minus med x, også når man har brøker. Så jeg synes tit, det er nemmere bare lige at lave dem om til decimaltal. Så den kommer til at hedde 0, lige med minus, og så tager jeg en brøkstreg, det er det samme som en divisionstegn. Så jeg vil tage 5 divideret med 4, og det giver 1,25. Så er der parentes, x minus, og så tager man 6 divideret med 5, det giver 1,2. Og parentes slut. Så synes jeg, det er lidt nemmere at arbejde med, lidt mere overskueligt. Og i starten, ifølge regnehierarkiet, så skal vi regne parentesen ud først. Så jeg skriver lige 0 igen, og så skal jeg regne minus 1,25, skal man gange ind i parentesen, det vil sige, at jeg ganger med x. Det vil sige, at den kommer til at hedde, fordi det er et minus og så et plus, så giver det minus. Så giver minus 1,25. Og så skal vi se det næste, minus 1,25 gange minus 1,2. Det bliver så plus, og det giver 1,5. 1,5. Jeg skal lige stå x her bagved. Sådan. Og så skal vi bare have, x til at stå alene. Så minuser med 1,5 herover for at få det væk og få det over på den anden side. Og skal jeg minus med 1,5 herover, så det kommer til at hedde minus 1,5 lige med minus 1,25 x. Og så for at finde ud af, hvad 1x er, så dividerer jeg med minus 1,25 her. Og det gør så også over på den anden side. Og det kommer så til at hedde x er lige med 1,2. Som er resultatet på ligningen. Det vil sige, x er lige med 1,2. Og det kan man så se, man kan lige lave en dobbelttjek hen på Inspire og se, at det er også det, den har regnet ud til. Så det må jeg regne med rigtigt. Så mit svar på opgave 2 er 1,2.